kræfter med et par runde stik af. Det vil vi komme lidt foran, så kommer vi den vej. Ikke et øjeblik, vel? Nej, jeg ved vejen. Jeg tror kræftet med det inde på politiet. Skal de have 2 tosser, se. Det er 2 tosser i. Og det kan godt finde ud af at gå ind på fortovet, når der kommer en bil. Så skal vi sådan skråt rundt. Morgenbrød. Henrik, vi skal have en gryde. Det er en pause. Ja, en gryde. Skal vi ikke komme med knald? Vi skal have en dobbelt.